Så blev det forår i Danmark, og med foråret kommer sæsonen for åbne biler. Her er to rigtig, rigtig, rigtig spændende bud på åbne biler til cabriolet-sæsonen 2021. Og ja, forår, jeg ved det godt, den lader vente på sig i år. Men når den her video kommer ud, så er det forhåbentlig blevet plus 15 grader og værd til at køre med taget nede. De her to biler kan man undre sig over optræde samme video, men ved I hvad? De er begge to jubilæumsmodeller. Denne her, den fejrer, at det i 2020 var 100 år siden, at Mazda grundlagt. Og den her år fejrer, at det er 55 år siden, at den første Mustang ramte gaden. Derudover er de begge bagstrækkere, de er begge maksimale egoistbiler, og så er de begge to hudløst brutale på hver deres måde. Det vender jeg lige tilbage til. Spørgsmålet er i virkeligheden, hvilken jeg har tænkt mig at køre weekend i møde med, fordi jeg kan ikke køre to biler på en weekend. Det svar får I også sidst i videoen. Lad os starte med Ford Mustang, fordi, hey, 450 hestekræfter, ja, så modner jeg. Og ja, den her har fået 184 hestekræfter nu, og det er faktisk nok til at gøre den ret underholdende, men altså, 184, 450, ja, godt rent ud, ikke? Nå, lad os starte med det aller vigtigste tal. Forbruget. Den her bil kører 8,5 km liter. Nej, det er da fuldstændig fløjtende ligegyldigt, hvor langt en Ford Mustang med en 5 liters V8 motor kører på literen. Det har det aldrig nogensinde handlet om. Nej, det vigtigste tal, det er selvfølgelig 0-100, og det opgiver Ford, ikke? Af en eller anden mærkelig årsag. Men regn med omkring 5 sekunder og en topfart, der er elektronisk begrænset til 250 km i timen. Ford Mustang fås med den her 5 liters V8. Det er den eneste, Ford Danmark tager hjem nu. Den lille, den er sendt på dansk pension i hvert fald. Den har 529 Nm, og den fås med to forskellige gearkasser. Enten en 10-trins automatgearkasse, som den her har, eller en 6-trins manuel gearkasse. Skal jeg være helt ærlig, så kan jeg faktisk bedst lide den manuelle, fordi den taler ind til bilens sådan råhed. For den her bil, den er rå, brutal og uraffineret. Og det bliver endnu bedre demonstreret, når man sætter sig indenfor i karetten. Her indenfor starter festen naturligvis her. Og allerede nu kan I høre, hvorfor jeg valgte Mustangen først. Den her lyd, ikke, er en 5 liters V8'er. Er bare awesome. Og den måde, at bilen rocker på, når man giver den gas. Den sådan, det er fantastisk. Nå. Når man skal have taget af, så foregår det herop, sådan her, og så her på knappen. Så triller det stille og roligt herned bagved, og der er ikke noget med bim, bom og lyde af muligt at gå ned. Det er nede, når det er nede. Den her, den er 4 personer, i modsætning til MX 5'eren, der kun er 2 personers. Men tilbage til, hvorfor den her bil er uraffineret. Men det er den. Det er egentlig fint nok, herinde har du et godt digitalt display, lille bitte skærm, men plastikmaterialerne er super nærige. Altså, og mange sådan forskellige typer materiale, når man kigger. Det er... Den her bil, den er alt andet end lækker. Men den er lidt ligesom sådan en, ligesom sådan en cowboy, der lige stiger hesten, efter at have været ude og drive 2.000 køer fra syd til nord, eller omvendt. Jeg ved faktisk ikke, hvilken retning de driver de der køer i USA. Det er heller ikke det, der er afgørende, men den er sådan lidt... Den er rå, den er brutal, og hvis du vil have raffinement og lækkerier, så må du henvende dig til de europæiske producenter. Faktum er bare, at til en frapris på 813.000, for 450 V8 hestekræfter, så er der intet, der kommer i nærheden af den. Og prisen, du betaler, er så bare, at den er sådan lidt, altså sådan lidt nær, ikke? Det her over også. Hård plastik over det hele. Men hvis alternativet var, at du skulle betale 1,5 millioner for at få den med samme lækre materialer som i en Porsche 911, så ved jeg faktisk godt, hvad jeg vil. Så synes jeg faktisk, det er meget fedt, at Ford bare har den her no bullshit attitude. Nå, I er sikkert enormt trætte af at høre om plastik, så lad os lige komme ud og køre i den i stedet for, ikke? Det er lige før, at lyden er nok til, at den her bil, den er 800.000 værd. Jeg kunne køre rundt med et permanent jokerensmil på, bare ved at lytte til de 8 cylinder, der banker op og ned ude i motoren. Og hvis ikke det er nok, bare høre dem tomgang. Altså, hold nu ferie. Det er fantastisk, og det er også fantastisk, fordi man ved, at det ligesom er det sidste
af en, af en æra, ikke? Altså med elbilerne, der forsvinder det her. Og der kommer formodentlig ikke en V8 Mustang igen, og den næste igen. Og de har allerede lavet Mustang elbilen SUV'en, ikke? Det er bare... Jeg ved ikke, om det er trist. Det er bare sådan, det er. Så derfor så skal det ligesom nydes ekstra meget. Prøv lige at høre det engang. Det er for fantastisk. Og så er den også bare brutal, den her bil. Jeg vil gerne vise jer sådan en line-lock launch, hvor du bare holder stille, og så giver du den fuld skrald, og der står røg over det hele. Men Ford har bedt os venligt om, når vi låner sådan en Mustang her, at lade være med at lave den slags. Så det der er selvfølgelig værd med, fordi jeg er en meget, meget pligtopfyldt ung mand. Men det gode er, at min gode kollega Anders Berner, han ligger ikke under for den slags. Så jeg har lige lånt det her klip for ham. Det kan man også gøre, hvis man har et uendeligt dækbudget til sin Ford Mustang, så kan man gøre det slags ting. Ellers så vil jeg bare lave en helt almindelig, lige ud af startblokken, acceleration. Og den er hurtig. Og nu tror jeg ikke tid på det, jeg kørte heller ikke helt 100, men jeg tager godt ved på, at den her bil rammer 100 på 5 sekunder på et tør vej. For forleden kørte jeg rundt, og der havde det regnet lidt. Og selvom den her bil har 10 gear, så den ikke altid ligger højt i omdrejninger og sparker hårdt til, så slog den konsekvent med bagenden som en forårskåd laks på vej op af et kanadisk vandløb, hver evig eneste gang jeg trak ud fra et T-kryds. Du kunne stort set ikke få land med den bil her, uden den lige gør sådan der med røven. Og det er herligt. Det er livsbekræftende, herligt og befriende, men det er også derfor den er så brutal, som jeg talte om tidligere. Den her bil, den er in your face. Altså, du kan ikke bare køre den med, altså uden at være opmærksom. Det kan du godt, men det kan du så alligevel ikke. Du skal være opmærksom på den, når du kører hele tiden, fordi særligt hvis du kører den lidt frisk, fordi den vil bare lege. Ikke? Nu kommer der et lille sving her, og det er ovenikøbet sådan rimelig småt. Du kommer ind her, og så lidt gas, ikke? Så har du røven every freaking single time. Det er fedt, men det er også intenst. Og det er jo fedt. Det er sådan en bil, hvor du kan ikke være diskret. Hvis du har et ønske om at være en anelse diskret, så lad være med at overveje en Ford Mustang. Lige meget hvad, så sender du det vildeste signal om, at hey, jeg er i byen, jeg er game, og jeg spiser babyer til morgenmad. Det sidste er måske rigtig mig selv. Men med den her lyd, og det faktum, at den laver julespind hver evig eneste gang, du ligger fra land, så er det bare en bil, hvor du går all in på cowboy-attitude. Jeg kan egentlig meget godt lide det, men jeg kan også godt mærke, at den der krænkelsesparate MeToo-bølge, ridende miljøaktivist, som jeg tror er plantet i baghovedet på os alle sammen, kigger lidt frem. Blandt andet så det første, jeg gør, det er at slå udstødningslyden ned på normal, for jeg skulle nødig larme for meget. Og det er selvfølgelig trist med sådan en bil her, som bare er lavet til at larme, og som er fed, når den larmer, og er bare intens og fantastisk på alle mulige måder, at man egentlig ikke rigtig har mod på at bruge den, som den er lavet. Men herude på landet, hvor der ikke er nogen som helst krænkelsesparate feminister, mildes omkreds, der vil jeg tillade mig at nyde den i fulde drag, for den er... Ja, tilbage til jokeren smilet, ikke? Den er fed, den er så fed. Men nej, den er ikke topmålet af raffinement, og der er ikke nogen tvivl om, at selvom den har 10 automatgearstrin, så er den stadigvæk... Den er også, den skifter hårdt, og den er bare... Men den er in your face. Er det tidssvarende i 2021? Nej, overhovedet ikke, og langt fra. Og så er spørgsmålet i virkeligheden, om jeg er tidssvarende i 2021. Det skal jeg ikke kunne sige, men altså lige ned i anden her, ikke? Venstre sving, lidt gas, og en løs bagende. Jeg er ikke tidssvarende, og jeg har ikke lyst til at være det. Så skal der selvfølgelig også lige være plads til et par lavpraktiske forbrugerjournalistiske detaljer. Vind, støj og turbulens i kabinen. Når man kører med vinduerne oppe, så er det faktisk okay, synes jeg. Jeg sidder ikke og føler, at jeg bliver fuldstændig forblæst, og det passer perfekt til sådan et forårsklima her. Og så er der selvfølgelig også spørgsmålet om støj i kabinen.
når kalesjen er oppe. Vi hurtigt lige få styr på også. Yes. Kom så frem med dig. Bam, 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 bam. Der får I lige en tidsmåling på, hvor lang tid det tager. Og få den på. Og når så den er helt oppe, så skal man selv lige det sidste manuel her. Bum, op med vinduerne. Og så vil jeg faktisk sige, så er det kun den der meget, meget ørefaldende motorstøj, som der også skal være i en V8 Mustang, som trænger kabinen. Jeg synes ikke, jeg har noget problem med vindstøj. Det synes jeg egentlig heller ikke, jeg har, når jeg kører på motorvej. Så den er egentlig, den er jo ikke raffineret som en, som en super luksus cabriolet med stålfoldetag og den slags ting. Men det her, det er kun motorlyden, der trænger sig på. Og honestly speaking, hvis du har købt en Mustang med en 5-liters V8 motor, så er det formodentlig, fordi du abonnerer på den motorlyd. Og så er det vel helt fint og i orden. Og det er jo fedt med en motorlyd, der ikke skal hjælp for højtalerne. Nej, den her, den klarer det helt og aldeles alene og selv. Det var Ford Mustang. Så bliver det tid til Mazda MX-5, som på mange måder er et helt andet dyr. Det her, det er den hidtil mest eksklusive, vil jeg mene, MX-5, der har været. Det er 100 års jubilæumsmodellen, hvor at de bare har givet den gas med 100 års jubilæums nav på kapslerne. Der er et lille skilt her også. Inden i de her super lækre røde lædersæder i Napa-læder. Her igen. 100 år og nakkestøtten. 100 år. I forhold til Mustangen, den her bil den vejer kun lidt over 1000 kilo, ikke? Mustangen, det er 1,8 tons. Men den her lille 4-cylindrede motor yder som sagt kun 184 hestekræfter og 450 hestekræfter. Så der er selvfølgelig store forskelle. Men alligevel kører den fra 0 til 100 6,5 sekunder og har en topfart på 219 km i timen. Og det er alt rigeligt for den her bil. Den er ikke særlig stor, og den føles meget intim og intens at køre i. Det vender vi lige tilbage til. Lad os lige se bagagerum, fordi kan man køre på weekendtur sådan her? Ja, ved du hvad? Der er et ret fint og ret dybt bagagerum her, så det er ikke noget problem. Lad os entrere. Og så kan vi lige starte med at tage taget af. Starter vi? Og her er det 100% analog. Det her. Bum. Ja, så kører ruderne lidt ned, ikke med resten. Det klamrer sig selv sådan her. Sådan der. Så er taget væk. Og skal man have det op, så hiver man bare i håndtaget her. Ups. Og kører det frem igen. Og klikker op. Det er altså lige til at gå til. Kabinen her inde i Mazda MX-5. Den er faktisk markant lækre end Mustang. Materialerne er lækre. Der er ikke den samme cirkus forskel. Skærmen er lige så stor. Og så er der det her, den her manuel gear. Og det her manuel gear, det er nok et af de bedste gear, der findes overhovedet. Den måde, prøv at se, hvor kortskiften er. Første, anden, tredje, fjerde, femte, sjette. Og den går bare lige i hak. Så er der håndbremsen. Den sidder lidt spøjst. Men det er simpelthen, fordi den her bil oprindeligt er lavet som højrestyret. Den japanske bil. Så der sidder den tæt på føreren herovre. Så når den kommer til Europa, så sidder den langt fra føreren. Men lad os være ærlige, der er intet, der er langt fra dig i kabinen på en MX-5'er. Fordi den her bil, den er så klein og så lille og så intim. Og det er i virkeligheden en af dens fremmeligste kvaliteter. Lad os komme ud og køre. Ja, Mazda MX-5 har bagstræk, og ja, Mazda MX-5 er en åben sportsvogn. Alligevel er det en verden til forskel fra den brutale Mustang. Man kan virkelig mærke den måde, bilen balancerer på. Hvis der er speederen bliver rørt, kan du mærke det. Det hele er langt mere intimt og direkte. Det er, ja, det er heavy rock, lidt på Valium, og så klassisk musik i det reneste og fineste form. Og derfor så elsker jeg MX-5'eren her. Det er et præcisionsværktøj, som styrtøjet er så præcis og så direkte. Og fordi bilen er så let, og fordi man er så tæt på alting, så føles alting bare enormt intenst, når man kører Mazda MX-5. Og med den her nye 2 liter, som jeg ikke er ny mere, men som den fik opgraderet for et par år siden, der nu yder 184 hestekræfter, så er det også en relativt potent oplevelse. Og det er i den grad også en kvalitet, der er så meget værd.
at tage med. Og så kan den her motor noget, ikke? Skifter lige ned i anden gear her, ikke? 40 km i timen, 3500 omdrejninger i minuttet. Den spinder op til 7500 omdrejninger i minuttet. Det er så fedt, så når du finder en lille vej her, så kan du dybest set bare holde den i anden gear. Og så har du også det, du lige skal til, for lige for, til at lave den der par vej ud af svinget. Det er en helt anden oplevelse. Det er så meget en sportsvogn, der bare føles og køres og er intens, hvor Mustangen er en gigantisk overkrydret barbecue T-bone steak, der er grillet til perfektion et sted i Texas. Så det her, den fineste Kobe-køds oksefilet, og det er kun lige to skiver. Begge to oksekød. Begge to smager fremragende på hver deres måde, men det er bare to vidt forskellige oplevelser. Hvad for en skal man så vælge? Ja, yeah. Men ved du hvad? Det er i virkeligheden, som jeg siger, to så vidt forskellige oplevelser, at hvis du har råd til det, så køb dem begge to. Fyld garagen godt op. Kunne sagtens. De kunne sagtens passe begge to ind i min drømmegarage. Det er der ingen tvivl om. Og så den her. Den får de lokale til bare at kigge op, mens Mustangen får de lokale til at kigge op med sådan et, hvad kommer du her i min landsby og larmer og er brutal? Det har jeg egentlig ikke lyst til. Så det er måske mere sportsvognens 2021, hvor Mustangen mere er sportsvognen til 1995. Og hvad for en vil du selv vælge, Henrik? Ja, altså MX-5'erne kommer. Den her topudstyrsudgave, 100 års anniversary udgaven, ikke? Den koster 415.000. Men du kan få den billigste. MX-5 er jo langt billigere. 132 hestekræfter, 1,5. Og den er egentlig interessant nok. Men det, jeg vil gå med, var i virkeligheden sted midt imellem. Jeg vil tage den med den her motor, men i det, der hedder sportspakken til 380.000, hvor du får lidt mere performanceorienteret Bilstein undervogn og den slags ting. Og så er den altså endnu mere in your face sportsvogn. Ikke at den måske behøver at være det, men så får du den endnu renere og endnu mere rå sportsvogns oplevelse. Og det er jo det, MX-5'eren kan. Det er derfor, at vi elsker MX-5. Det er fordi, den er så ren og så kompromilløs. Og så er vi vel nået dertil, hvor vi skal have noget forbrugerjournalistik. Og ja, mit hår er mere ulet og fiser mere rundt i en MX-5'er end i en Mustang. Og den larmer mere, og hvis jeg lige holder ind og tager taget på, så vil I også få oplevelsen af, at den larmer også mere med taget oppe. Fordi selvom taget er oppe, så kommer motor, vind, dækstøj, det kommer alt sammen mere intenst ind til mig. Men det er måske i virkeligheden bare en af bilens fordele. Det er en mere intens biloplevelse, men det betyder samtidig, at du måske ikke nødvendigvis har lyst til at køre til Sydfrankrig den her. Jeg har en weekend med 350 km roadtrip frem og tilbage på kryds og tværs af Sjælland foran mig. Så til den weekend, der ender jeg nok med at tage Mustang. Men for den rene, fine køreoplevelse, så er der altså bare ikke noget, der slår en Mazda MX-5 overhovedet.